Hoho, kommentatorerne er slået fra. Nu kan jeg snakke alt det, jeg vil. Det er ikke meget dejligt. Ja, okay, men det her, det er... AJ og server. Rimelig godt hold, så vidt jeg kan huske. Men jeg mener mest, når man... Jeg skulle lige bøve, så undskyld. Jeg mener, de faktisk rykkede ned. Jeg kan ikke huske det. De havde i hvert fald Kalenberg. Og han var meget god bold. Jeg bøver så for meget. Jeg drikker for meget vand. De havde Kalenberg, og han var meget god på det hold, kan jeg huske. Men ja, så er der pokalkamp. Kuppe de ligge. Nå ja, kommentatorerne er væk. Jeg synes bare helt, hvad? Hvad bliver der kommentatorerne? Ah, de er væk. Haha. De blev fald. Havde de blev fald? Der var en, der hed de fald. Ja, tak. Så nu skal I ryste i bukserne, for her kommer Visse Benny. Det var lidt fælt, det der. De skulle bare advares. Ja, den havde jeg skåret på. Okay. Skyd! Mig! Åh! Næsten! Hvis det var mig, havde jeg skudt den ind. Kom så her, jeg ved, hvor I bor. For fanden da. Ja, okay, så er det os. Så er det os. Yes. Nej, frem til mål, mand. Jeg skulle have haft det. Det er ikke værd. Nej. Vi kan tage den. Nej. Så, mig. Mit navn er Fisse Benny. Det. Der kommer jeg. Det. Mig. Ja, tak. Hvad så der? Se der! Fisse Benny! Jeg er flymaskine! Yay! Vladikovski! Se der! Se lige der! Sådan gør man det. Ligeglad med alle andre spillere. Fisse Benny gør, hvad det passer ham. Og han skyder lige igen dem alle sammen. Og når hans hold ikke kan, så må han selv tage affære. Legendarisk. Nej, ja, den burde han også redde, den der. Hvad sker der nu? Nej, det var godt, det der. Er der så hjørnespark nu? Nej, der er der ikke. De er sgu dårlige, de der. Ny HP Køge eller sådan noget. Okay. Mig. Se, nu har de regnet den ud. Det er mig, der er stjernen her. Det er derfor, jeg har en lille stjerne over mig. Det er fordi, jeg er så god. Næh. Okay, her kommer den. Så er mig. Der er det mig. Ja, det er godt det der. Det er godt. Forsvaret skælver. De ved ikke, hvad de skal gøre. Og her kommer vi. Nå. Det var også sikkert. Ja, det er også. Hold op med at tude! Wow, hvor er I dumme, mand. Jeg er omgivet amatører. Nu er det også igen. Giv mig! Ej, den havde været god, men hvorfor skulle han også lige stå? Ducati! Yeah, Ducati! Var det ikke min assist, der? Jeg synes, det var min assist. Her kommer jeg. Okay, det var næsten min assist, der. Okay, det var det så ikke, men jeg lagde næsten op til den. Jeg havde anden sidste berøring. Jeg havde tredje sidste berøring, det var det. Jeg skulle lige opsummere med matematik her. Så dø der.
Nej, hvad fuck skete der lige der? Jeg tror, det var, fordi jeg bad bolden, og så var bolden allerede på vej til mig, og så skulle jeg til at skyde i stedet for. Ja, vi fører på udebane over et stort fransk hold. Jeg ved ikke, om de er store mere. Det følger ikke så meget med. Det tror jeg faktisk ikke, de er. Jeg tror, de er i Ligue 2. For det er det pokal i hvert fald. Det ved jeg. Så gør vi igen. Hvad så der? Hvad så der? Okay så. Bolden til mig. Ja, tak. Jeg brugte for lang tid på at tænke. Ligesom Microsoft XP. Nej, det hedder Windows XP. Det var med mig. Nej, nu må det ikke score. Nej, nej! Hvad er det der? Hvad er det der? Hvad er det der? Du er god, hva'? Du skal have slag lige i brøllerne, burde du. Nej, kom nu, helt ærligt. Det er ikke fair, det er ikke fair, det er ikke fair. Hvor er golden bolden der? Håndbold, håndbold, håndbold. Haha, dumme idioter. Der var vist rødt kort der, hva? Der burde vist have rødt kort der, hva? Bare vent til, at der kommer pause igen. Så får han sgu et rødt kort. Det var noget af en grim takling, det der. Jeg er glad for, at jeg ikke får at tage tage til at bolle din kugle. Okay, hvad så der? Hvad så der? Nej, der var to af dem! Mig. Det kan være, fordi de ikke snakker dansk. Hvordan siger man mig på fransk? Nej. Min energi røg ud. Jeg har ikke evig energi. Men når vi vandt, og jeg scorede. Endnu en gang årets mål. Jeg ved det ikke. Det var et flot mål i hvert fald. Mutter. Jeg afslutter der med 7,5. Hvad er det for noget?